Mange af vores kunder har spurgt, hvem er vi hos 360 Gæld, udover hvad du kan læse på hjemmesiden. Så her kommer en mere personlig præsentation, så du ved, hvem du møder, hvis du tager kontakt til os. Mit navn er Jesper Sidenius, stifter af 360 Gæld. Jeg har beskæftiget mig med uoverskuelig gæld, siden jeg og mine ejendomsinvesteringer i 2008 ramte muren. Så jeg har prøvet det på den hårde måde, hvor det var nødvendigt at sælge alt, hvad vi havde, og redegøre for hver en krone. Det betyder, at jeg ved, hvordan det føles, men også, hvad der skal til for at skabe en tillidsfuld kommunikation med kreditorerne. Herudover vil du også møde vores projektleder, Linda. Hun har arbejdet i over 12 år på begge sider af gæld. Først på den anden side i en inkassovirksomhed, og siden 2011 har vi haft glæde af hende her hos 360 Gæld. Når du ringer eller skriver til os, vil det ofte være Linda, du kommer i kontakt med. Hun er eksperten, og med over 300 forhandlinger på plads, er der næsten ingen spørgsmål, hun ikke kan svare på. Til at holde styr på alt det praktiske, har vi Monika, som er uddannet socialrådgiver og har en stor erfaring med mennesker i udsatte situationer fra sit tidligere job i det offentlige system. Hos os er du altid velkommen til en uforpligtende snak og rådgivning om uoverskuelig gæld. Og hvad er det så, du møder hos 360 Gæld? Først og fremmest forståelse. Uanset hvordan din situation ser ud. Vi er ikke luksusfælden, så der er ingen fordømmelse eller pegen fingre. Vi rådgiver om økonomi, ikke om livsstil eller de valg, du har taget. Vi har en professionel tilgang til tingene og har selvfølgelig tavshedspligt. Vores loyalitet er altid over for dig. Og uanset om du bliver kunde eller ej, vil du gå beriget fra mødet. Med en klar idé om, hvordan du kan angribe din økonomi i fremtiden. For at illustrere dette, er her nogle af de tilbagemeldinger, vi har fået efter første møde. Endelig nogen, der forstår mig. Jeg har haft min første nattesøvn i lang tid. Jeg har fundet ro og glæde igen. Det var en kæmpe lettelse at få styring over pengene igen. Det føles trygt at få en gennemprøvet plan, der har givet mig håb om at kunne opnå mine drømme. Vi har færdigbehandlet over 400 sager fra kunder, som har opnået en afklaring, så de kunne komme videre med deres liv. Du skulle også give os en chance. Gå ind på 360gæld.dk/kontakt og book et møde. Glæder mig til at høre fra dig.